Mit navn er Hoder Hennings. Jeg er naturvejleder og arbejder med natur- og historieformidling. Jeg bor privat i havhuset tæt på Vosnes Pynt. Jeg har optaget denne film med en drone i 100 meters højde, cirka 20 meter ud fra kysten ved Vosnes. Vosnes Pynt er i særklasse et unikt herregårdslandskab fra den danske guldalder med store godsmarker. De 3 skove på Vosnes gods, Savmølleskoven, Pyntskoven og Havskov, er af Naturstyrelsen udpeget som nationalt enestående kystskove. I bunden af billedet ses prædikestolen, en fredet kæmpehøj fra bronzealderen i 32 meters højde. Området byder på gode levesteder for flagermus, især dværgflagermus og brunflagermus. Der ligger et vandhul med forekomst af bilag 4 padder i det udpegede felt fra vindmøllerne. Området nord for Vosnes er fredet med Roskov Eskerod fredningen, hvor formålet er at sikre de store landskabelige kvaliteter i området, samt i særdeleshed udsigten fra landevejen mod Kallevig. Det er også at bevare og forbedre områdets naturværdier, herunder levemulighederne for plante- og dyreliv, og endelig er det at sikre og forbedre områdets rekreative værdier. Havhuset blev fredet i 1965 for at bevare udsigten. I 1960 og 1962 blev et større område syd for Ugelbøllehoved fredet for at bevare udsigten over Kallevig. I 1977 blev Følle Strandgård fredet for at bevare udsigten over Føllevig og Kaløs jorder. Selve Kalø blev fredet i 1938 for at forhindre, at området blev gennemskåret af en større vej. Endelig blev Rævelund og Hjelmager, altså syd og vest for Vosnes, fredet i 1967, også af landskabelige hensyn. Det er bemærkelsesværdigt, at områderne nord, syd og vest for Vosnes er fredet, men ikke det attraktive område Vosnes Gård, der ligger imellem fredningerne. Det bemærkes, at den visuelle forstyrrelse i landskabet kun i mindre grad vil gå ud over Aarhus Kommune, men vil ramme et nationalt bevaringsværdigt landskab, herunder Nationalpark Mols Bjerge på en mere end 30 km lang kyststrækning i Syddjurs Kommune. Selve Aarhusbugten blev skabt af det ungbaltiske isfremstød for 22.000 år siden. Der kom der en kæmpe isgletsjer fra syd. Den var cirka 18 km bred og 600 meter høj. Det var den, der skabte hele Aarhusbugten og efterlod det her landskab, da den trak sig tilbage for cirka 12.000 år siden. Skrænterne på Vosnes er meget unikke. Det er naturskov med bøg og eg, og de er yderst bevaringsværdige. Kysterne udgør enestående landskabelige rekreative værdier, netop fordi store strækninger er ubebyggede. Afslutningsvis vil jeg nævne Aarhus Kommunes naturkvalitetsplan fra 2013 til 2030. Opstillingen af vindmøllerne er direkte modstrid med byrådets beslutning om at skabe mere natur igennem naturnetværket, hvor Vosnes er udpeget. En af målsætningerne er at skabe og opretholde uforstyrrede natursammenhænge.